Yeah.
Atchai! Thank you.
C'è la sangue di Otok. Yeah.
Prøv at høre, ikke? Vi spiller én sang mere med ham, det smukke menneske herovre på guitar, mine damer og herrer. Det er min gamle kammerat fra Panzer Christ. Det her, det er fucking Rasmus Hegge. Så Rasmus tager en pause lige om lidt, for vi er basically sådan noget Iron Maiden jam, så vi har tre guitarister der. Og så kommer Rasmus ind senere, hvis I vil høre noget gammel lort i gang. Lige nu spiller vi When You Scream. Chille mig i Rigskov der, ja. Det er fucking straight out of Aarhus lige her, ja. Prøv at høre, Aalborg. Nu kommer der en anden smuk mand ind. Han er så smuk, at han og mig gik i byen. Efter vi har spillet i Aarhus i går. Vi er ikke færdige nu der. Min damer her, han kommer på guitar. Ken Holst! Smuk, ikke? Prøv at høre. Vi spiller en sang, der hedder... Jeff!
房子我怎么说的？我还给他给我借。猫，绝。Fuck, I ved at være der, Aalborg, ikke nå? Prøv at jeg er super form, mand, så vi spiller bare hele aftenen, ikke? Og hvorfor det her i januar, der kommer til at tænke på, at det var sidste år, jeg blev 51, der her, ikke nå? Vi spiller en sang, der hedder Still Same! Okay, and then search your souls.
Daytona. Fedt at se jer ud, alle de der københavnere, der sniger sig ind til jeres festival der. Ja, der er godt. Det her, det er fucking 9000, ikke? Double A! For mig er det lige, at vi drikker, ikke? Prøv at høre, vi spiller en sang til jer, og vi har et par numre tilbage sammen med Ken. Guys, Revolta! We'll be right back.
Vi spiller en sang, der hedder No More Time, der går ud til Danny. No More Time!
Vi står lige og snakker, ja, fordi vi er forhånds, ikke? Prøv at høre. Kan I klare noget mere? Fanden er vi forhånds, mand. Jeg bor i Tunergade. Jeg lige blev hentet af min gamle efterskole, der. Halv 99 og 00, ikke? Hej, piger. Spiller aftenen sidste nummer, man kendte mig mindre, I laver noget larm nu. Hvad så, Aalborg, kan I klare noget mere der? Jeg må være fuld eller ikke have sovet eller sådan noget, men jeg siger, hvad så, Aalborg, kan I klare noget mere der? Fedt nok, ikke op, fordi så sætter vi tempoet op. The final step! Yeah.
Tidligere i morges. Jeg sad i min lejlighed og lavede rundstykker til Kent der klokken var 9:30 eller sådan. Og hvis I er i tvivl om, hvad rundstykker i år, så er det sådan nogle vægeøl der. I et ærningerglas, lige for at snyde lidt. Mine damer og herrer, I har hørt Kent Holz på guitar. Og så er der femme skønne, smukke tider. Nu er Rasmus Henriksen tilbage, mine damer og herrer. Og så prøv lige at fortælle mig, har I nogensinde set mere power her, cut, man? Det er fucking, han er eneste, han mangler et søsters flag, mine damer og herrer. Det er Rasmus Henriksen! Det skulle lige være en pickup truck. Og noget grisekøk, og prøv lige at høre, nu spiller vi noget gammel lort. Vi spiller noget for vores fjerde CD, den lavede vi i 1995, sådan frites hjem ude i Brabrand, ikke? Aalborg! Vi hører noget gammel lort! Eller vi hører double A. The memories is my life.
Det er klart, tak med jer. Der er lige nogle ting, jeg skal sige. Tak til Hydra, tak til Vanir, og særligt tak til Deep Face and God for en fantastisk tur. Nu er vi ved endestationen, som altid. Det er sådan vores motto, ikke også? Mine damer og herrer på basguitar, der har vi Onkel Kusse. Og han er smuk, og han er lækker. Han er fra København, det er ikke så godt, vel, men vi lever med det. Mine damer og herrer, trommeappen, han hedder Rasmus Schmidt. Jeg tror, det er løgn, så er han også fra København. Mine damer og herrer, så har I hørt Ken Holst, smukke Ken Holst tidligere. Giv ham en hånd. Og mine damer og herrer, jeg ser I skønhed inkarneret. Det er vores fucking Rasmus Hække på rytmegitar, der er. Og det er lige før jeg siger Mohawk i stedet for mullet. Og prøv at høre, vores sangskriver, jeg kan huske, at han kom som lille dreng fra Frankrig, og han var så arme og forladt, at han havde strøget den sidste svovlstik, mine damer og herrer, på guitar. Det er Jacques Beton. Så han er så yndig, altså. Mine damer og herrer, det er Purity og Sadness, og vi ses, ikke?